Det nærmer sig jul i Bakkekøbing. Og arbejdsfordelingen er, som den altid har været. Er der noget kaffe? Nej. Jamen, det er da din tur i dag. Men noget mangler, før julestemningen kan sænke sig. Uha, hvad er det her? Og det er andet end bare kaffe. Kan godt være, den smager lidt uldt. Så, så, drenge. Er der ellers noget, vi mangler? Sne! Der bliver ingen jul uden sne. Ja så, pløsen. Hvad kan jeg gøre for den her? Der er mange, som gerne vil have sne til jul. Snekanoner. Sne. Tænk på alle dem, som har en kasseret Skimax 1000 kælk stående, som de ikke kan afprøve, for at tage et helt tilfældigt eksempel. Kanoner? Er det ikke farligt? Snekanoner skyder jo bare med sne. Nej, nu har jeg aldrig. Behøver du at være bange for alt, Ludvig? Søren! Det sneer! Jeg skal vise dem alle sammen. Jeg er optimist, men det her kan umuligt være godt. Det her er farligt. Vi må sørge for, at ingen saboterer det. Mindst af alt, Reodor. Nu er presserobotten indstillet på opsøgende journalist med næse for sensationer. Hvad laver I her? Din blikspand er en bladsmøre. Må jeg citere dig for det? Bakkekøbing vil jo helt forsvinde. Det her kommer jeg til at fortryde. Træk mig nu baglæns. Hvad laver du helt deroppe, Ludvig? Dig, som bliver svimmel bare af at gå med tykke sokker.